Hej og velkommen til Live Support. Jeg vil først præsentere, hvordan produktet er placeret på kamelen. Som I kan se, har vores produkt en vandmåler. I vandmåleren er der en lille rød tab, der altid indikerer, hvor meget vand der er i beholderen. Til højre for vandmåleren har vi det røde håndtag, som symboliserer, at her pumpes beskidt vand ind i tanken. Det gør den igennem dette hul. Her monterer du vandslangen fra bagsiden af tanken, hvor du fører vandslangen ned i hullet, vandhullet i brønden eller søen eller vandhullet. For enden af vandslangen er der monteret et filter, så du undgår at få blade, småsten osv. ind i selve beholderen. På højre side af beholderen har vi det håndtag, som pumper vand ud af beholderen igen. Det gør den på den måde, at den suger vand op fra beholderen og pumper det direkte ind i filteret, som er placeret bagpå. Derefter er der en taphane i bunden, hvor du kan tappe det rene vand direkte fra filteret af. Filteret er placeret uden på beholderen, så det er nemt at skifte i forhold til, hvor du er og hvilket miljø du omgås i. I bunden af tanken findes der en ventil, som du har mulighed for at tappe eventuelt stillestående vand i. Hvis vandet nu har lagt dig i en længere periode, så har du mulighed for at tappe det af og pumpe frisk vand ind i igen. Hele måden dette er koblet på kamelen sker ved et ganske enkelt anhængertræk. På dette anhængertræk er der en split, og her kan du enten koble det til, som vi har gjort, en kamel, eller en bil, eller lignende. Det kunne også være et hest eller et æsel. Selve beholderen er monteret på kamelen med et seletøj, så det altid er terrængående, og de har mulighed for at transportere beholderen overalt.